Tak skal I have. Tak fordi I er budt til. Johannes blev jo så afløseren for en egypter, jeg havde set meget frem til at møde. Men Johannes, jeg bryder mig også om at møde dig. Jeg synes, det var godt. Jeg blev en lille smule bange fra starten af, fordi du begyndte at tale om, at vi er et samfund, der har meget høj tillid til hinanden generelt. Jeg vil sige, at jeg er en af de personer, der føler mig ekstremt splittet i befolkningens tillid til mig. Jeg er uddannet sygeplejerske. Når jeg står på det ben, så står jeg rigtig godt og solidt. Når jeg bevæger mig over på det andet ben, som er det politiske ben, så vælter jeg. Så tilliden i vores samfund, den er i hvert fald splittet i forhold til, hvem man er. Du har prøvet at perspektivere, hvorfor politik måske har det udkomme og det syn ude i samfundet. Jeg er virkelig glad for at være her. Jeg er glad for at være en del af det, som vi jo næsten siger i Danmark er en hævdsbunden del af hele vores demokratiopbygning, netop biblioteket. Det vil jeg godt prøve at konfrontere lidt i dag. I må ikke være i tvivl om, at jeg synes, det er væsentligt, og det skal være der. Men I må heller ikke være i tvivl om, at jeg har taget en lille smule spidse sko med i dag, fordi I har også brug for et lille spark bagi, og det skal I få fra mig i dag. Jeg kærer mig om Danmarks biblioteker, og jeg kærer mig om demokratiet i vores lille bitte land. Det gjorde jeg, som der også blev sagt indledningsvis, også da jeg var formand for Kultur- og Fritidsudvalget i Rebild Kommune hen over kommunalreformen. Og det gør jeg i dag, hvor jeg er formand for Folketingets Kulturudvalg og Socialdemokraternes kulturordfører. Her i vores land, der skal vi præstere ekstraordinært godt for at indfri nutidens, men også fremtidens ønsker. Både ønskerne for den enkelte, men også fællesskabet og samfundets udfordringer og ønsker. Skal den enkelte, men også samfundet, hver især og sammen have succes, så er demokratiet en rigtig god og en meget nyttig platform for det. Er demokrati entydigt? Er demokrati dynamisk? Er demokrati kulturbestemt? Ja, det synes jeg faktisk, Johannes Andersen har givet nogle rigtig gode billeder og eksempler på, at det er. Jeg vil godt prøve til at starte med at illustrere det egentlig ved at fremhæve tre personers holdninger til demokrati og oplysning til samfundet. Hvordan var det Grundtvig, han forholdte sig før grundlovens vedtagelse i 1849? Han var en meget, meget skeptisk mand. Han synes nemlig ikke, at vi havde fået oplyst vores befolkning tilstrækkeligt godt til at kunne bære demokratiet. Det er tankevækkende, synes jeg. En anden person, jeg vil nævne, det er, at jeg var i Kina for et års tid siden. Jeg mødte en kvinde, godt uddannet kineser, som var ansat i et dansk firma. Og naturligt prøver man sådan den kritiske dialog, når man kommer ud som politiker, med hvem man nu måtte møde. Og jeg spurgte ind til hendes opfattelse og ønske til demokrati. Og så siger hun, nej, det ønsker vi ikke i Kina. Og hun var vel at mærke uddannet i den vestlige verden. Nej, vi ønsker ikke demokrati i jeres form. Den synes jeg faktisk ikke er så effektiv og god. Så siger hun, hvad vil du så have? Hendes største ønske, det var transparens. Altså gennemsigtighed til det politiske system. Den danske ambassadør i Kina diskuterede jeg også demokrati med. Jeg spurgte ham blandt andet, hvad skal jeg tage hjem og fortælle den danske befolkning? Hvad er din vigtigste erfaring? Så siger han, tag hjem og fortæl den danske befolkning, at den vildfarelse, de har om, at danskerne er dygtigere end kineserne, den må de gøre op med. Og i forhold til demokrati, så spurgte jeg ham, ja, men det har jo katastrofale følger, hvis det virkelig er sådan, at den vestlige verden er presset, og det er jo det, vi fra medierne bliver hørt om, både på vidensniveauet, men måske også den økonomiske magt som den største magtfaktor. Så siger han, ja, jeg kan love dig for, i de år, hvor jeg var ambassadør i Washington, der var det det, vi talte om, når ambassadører mødtes og drak en øl eller noget andet efter politiske møder. Holder Vestens form for demokrati, når man tænker på det pres, den er udsat for? Den sidste person, jeg vil nævne,
som fortæller noget om demokrati, og som har gjort et uudsletteligt indtryk på mig, det er vores danske kunstner Bjørn Nørgaard. Ham har jeg diskuteret rigtig meget kultur med, efter jeg er blevet kulturordfører. Og han har sagt til mig, at den kultur, der ikke er stærk nok til at rumme sin modstander, dør. Den kultur, der ikke er stærk nok til at rumme sin modstander, dør. Det giver os nogle udfordringer. Den giver jer som biblioteksvæsen nogle udfordringer. Fordi det gør vel, at vi skal sørge for, at vi hele tiden retter os til og har forståelse for, hvad det vil sige at være stærk. Og hvad vil det sige at være stærk nok til at rumme sin modstander? Og det er her, jeg tænker bibliotekerne og jeres kerneværdi dybt ind i det. Er det åbenhed, tolerance, kendskabet til egen identitet, videnstungheden, som Johannes Andersen også var inde på, almen viden, oplysthed, integration, sameksistens, dannelse, omgængelig adfærd med andre, ja, i det hele taget en bred forankring til, at vi er noget i kraft af hinanden. På min whiteboard over på Christiansborg, jeg har den faktisk her, jeg ved fra nogle klassiske sangere, at problemet er, at hvis man først begynder at rømme sig, så kommer den rigtig frem i halsen. På min whiteboard over på Christiansborg, der har jeg skrevet tre begreber op, som betyder rigtig meget for mig. Det er nemlig tre begreber, jeg modarbejder i min hverdag. Og det er tre begreber, som ligger helt naturligt for os som enkeltperson, men også ligger meget naturligt for os der, hvor vi nu organiserer os. Eksempelvis også der, hvor I har organiseret jer. Det første ord, det er inkompetence. Det næste ord er middelmådighed. Og det tredje begreb, det er selviskhed. Hvad ligger der i inkompetence? Der ligger det, at en person eller organisation mener at kunne løse flere opgaver, end omgivelserne ved personen eller organisationen kan løse. Middelmådighed. Ja, hermed kommer man i hvert fald set med mine øjne aldrig de tre skridt foran, som er nødvendigt i et samfund. Det siges jo i forhold til mit arbejde, at politik er det muliges kunst. Det synes jeg er noget vås. Det synes jeg er et middelmådigt niveau at anlægge politik på. Nej, for mig at se skal politik være det umuliges kunst. Kun derved griber man baren så højt, at man har muligheden for at nå et resultat, som ligger tre skridt foran. Det sidste begreb var selviskhed. Og det ved vi godt med os selv. Og det ved I også godt med jer som organisation. Hvis der er noget, der kommer foran i prioriteringsrækkefølgen, så er det at værne sig selv og der, hvor man er. Og derfor skal og må det modarbejdes. Se det her måske nok sådan en lille smule billedligt af. Hvad er det for et demokrati, vi har? Og hvad er det for et demokrati, der er udfordret og er i en dynamisk bevægelse? Nu vil jeg godt prøve at kigge lidt ind på biblioteket, lidt mere detaljeret. Alle vi, der er her, har et tydeligt billede af, at bibliotekerne som institution er en dybt forankret institution i vores demokrati, i det kommunale system. Vi ved også alle sammen, at udfordringen er der, forventningen er stor, og behovet for forandring er konstant. Og jeg vil godt give jer et lille spark. Det er et kærligt spark. Når jeg kommer rundt og snakker med biblioteksfolk, så er der en stor forandringsvillighed. Men I møder også altid mig som politiker med, at rammen og forståelsen fra politisk side, den må jeg simpelthen gå hjem og reoverveje og redefinere.
Det tror jeg ikke giver et bedre universitet eller biblioteksvæsen. Jeg tror, det bedste biblioteksvæsen, det kommer ud fra jeres tanker. Og det er kvaliteten, der skal satses på. Hvad er kvalitet? Det tror jeg, Johannes kunne sætte flere slides op, der var kvadratisk inddelt med 4 gange løsninger gange mange på. Men det vil jeg ikke gøre. Jeg har kun 3 elementer i min definition. Og den er givetvis for simpel til mange af jer, men den passer lige nøjagtigt i simpelheden til mig. Kvalitet består af 2 elementer. Det ene, det er kapacitet, og det andet, det er faglighed. Jeg har arbejdet, før jeg kom i politik, der arbejdede med sygepleje. Og jeg arbejdede også med salg og marketing. Og i min hverdag som politiker, der tænker jeg næsten hver dag på, det er fuldstændig den samme teori, jeg gør brug af, da jeg var salg- og marketingsmand, som jeg gør som politiker. Og det er, hvis ikke behovet det er skabt for mit produkt, så må jeg skabe behovet i befolkningen. Det er det, politikerne skal, og det er det, der selvfølgelig er en dynamik. Og hvor hænger det så sammen med kvalitetsbegrebet? Jo, det gør det, fordi kapaciteten, det er jo det, vi kan sige, hvor er bibliotekerne geografisk placeret, hvordan er antallet af dem, hvad er der på hylderne, hvordan er åbningstiderne, og alt det, som er det udadrettede. Og så er der fagligheden, og der kan jeg egentlig bare sige, der vil jeg ikke sige andet end at sige, det er jeres indsigt, det er objektiviteten, og det er den pædagogiske overvejelse. Det er for mig at se det, der skal puttes i for at få høj faglighed. Og det er sådan, at hvis vi svækker 1 af elementerne, så svækker vi kvaliteten. Og det går ud over det produkt, man har og skal levere til borgerne. Og jeg siger her i den her sammenhæng, hvor vi taler demokrati, borgere og bestemt ikke kunder eller noget andet, fordi det er processen i forhold til, at der kommer nogen på biblioteket, som er vigtig i forhold til det, vi taler her i dag. Og i forhold til kvalitet, der har vi et clash meget hyppigt mellem det faglige og det politiske. Derfor synes jeg, at Biblioteksforeningen er et spændende sted, fordi det er der, hvor man har clashet mellem det politiske og det faglige på det kommunale plan. Johannes og jeg, vi er også blevet givet opdraget og skal kigge på det her med netop den frie og den lige adgang til oplysning og viden. Og jeg vil egentlig korte mit indlæg noget ned her, for jeg synes, Johannes har præciseret rigtig godt, hvorfor det er så vigtigt. Men jeg vil godt sige, Grundtvigs bekymring i årene op til grundlovsgivningen i 1849, den kunne jeg måske godt sætte mig en lille smule ind i nutiden. Fordi han havde en ængstelse. Og jeg vil godt regne spørgsmålet og sige, jamen har vi også en ængstelse og en begrundet ængstelse i forhold til oplystheden og vidensniveauet set i forhold til vores demokratis udvikling i dag? Ja, det synes jeg. Og da jeg sad sådan lige i flyveren på vej fra København og herover i morges, og kiggede igen, hvad jeg nu havde tænkt mig at sige, så tænker jeg lidt på, hvor er det, vi har den objektive vidensformidlingspædagogiske flade ud over bibliotekerne, hvis I er dygtige, I der sidder derude. Ja, så kommer jeg til at tænke på, ja, vi har medierne, men dem kunne jeg egentlig ikke vinge af som objektive. Så har jeg public service-kanalerne, dem vi fra statslig side putter rigtig mange penge i for at sikre et lille sprogområde som os, en nyheds- og vidensformidling på dansk. Ja, det var nok der, hvor jeg synes, vi havde den største objektivitet og den bredeste og bedste vidensformidling. Og så tænkte jeg egentlig, kan det virkelig være rigtigt? Ja, så har vi også forskningsinstitutionerne på universiteterne, som skal handle videnskabeligt, redeligt. Hvis vi kan føje dem til, så kunne jeg ikke i mine erindringer og tanker komme frem på mere. Og derfor vil jeg sige,
er bibliotekerne jo selv sagt usandsynligt vigtige i den her sammenhæng. Derfor skal I tage udfordringen op, og I skal sige til jer selv, at det er altså et meget, meget dynamisk samfund, vi har. Og vi var inde på, også i Johannes Andersens oplæg, med internettet. Hvad er det, man der lynhurtigt formidler og kommunikerer på en helt anden måde? Ja, man viser sig ikke frem. Man er nærmest incognito. Man kan gøre noget, man ikke ville kunne gøre, hvis man stod ansigt til ansigt med hinanden, fordi det ville ikke rumme pli og anstændighed over for hinanden. Jeg tænker også i forhold til jer. Det, der jo er min adfærd som politiker, det er, at jeg har en gammel campingvogn derhjemme i Himmerland, som jeg kører rundt med for at sælge mine budskaber. Og nu hørte jeg også Lars Møller sige, at I er gode til heroppe med fuldtårn at tage ud og have bibliotekerne ombord i forhold til litteraturformidling, når I har Tordenskjoldsdagen, som jo for øvrigt er noget ganske, ganske unikt for jer heroppe, som jeg selv nyder meget. Men hvorfor er det ikke, bibliotekerne er mere udadvendte? Og jeg ved godt, at I vil sidde dernede fra, både fra politisk side og faglig side. Ja, vi har både busser, og vi kommer meget ud. Men jeg vil godt sige til jer, jeg tror, I skal mere ud. Fordi jeg tror, I skal ud og skabe et behov, der hvor behovet endnu ikke er vedkendt. Jeg havde et møde med en del biblioteksfolk, også nogle af jer, nede i Region Midtjylland for nogle måneder siden. Det var et rigtig spændende møde, og der drog jeg hjem med en viden, som jeg godt vil dele med jer. Og der ligger måske også nok en slet provokation i det. Og jeg spurgte sådan bredt ud, vi sad i et politisk panel, så siger jeg, hvem er det, der sikrer innovationen, udviklingen, nytænkningen inden for biblioteksverdenen? Er det jer som faglige personer? Er det det politiske niveau, I som politikere? Så var der en bibliotekar, jeg tror en biblioteksleder, som rejste sig op fra en mindre midtjysk kommune og sagde, at det var altså det faglige personale, som sikrede den faglige udvikling. Og jeg spurgte, i hvor høj grad bliver det så gennemført det i forslag? Og så sagde hun til, jamen hun vil tro, 90% bliver gennemført. Det tænkte jeg. Så er der et udviklingsmulighed. Så er der ikke mange hindringer. Så kommer det næsten drøsende ned fra himlen, og det er bare at tage det op. Så var der alligevel en bibliotekar, som fra, jeg tror det var fra Aarhus, som rejste sig og sagde, nej, så let går det altså ikke inde ved os. Og som gerne ville drøse lidt malurt i bægeret og sige, at her var der alligevel alt for stor politisk styring af tingene, og her fik fagligheden ikke lov til at blafre, som den gerne ville. Men for mig var det en oplevelse, både fordi jeg selv har siddet i kommunalpolitik og taget mig af det kulturpolitiske, og nu sidder i Folketinget. Og jeg har overordnet set den ledetråd i min hverdag, at jeg vil som politiker gerne det bedste, men jeg ved også, at hyppigt der ved jeg ikke det bedste. Og det er en ydmyghed, og det kan godt være Johannes Andersen, du siger, det tror du ikke på, jeg kan efterleve i hverdagen. Men det er i hvert fald en ledetråd, jeg har sat op, også for at prøve at være en ordentlig politiker. Og der tænker jeg lidt på Holberg, da han lå på sit dødsleje. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan citere ham rigtigt, men han sagde, nu vil jeg håbe, at eftertiden synes, jeg har været en nyttig samfundsborger. Det er vi jo alle sammen nok forpligtet til, der hvor vi nu hver især er sat. Men jeg synes, at oplevelsen fra Midtjylland var god, og derfor vil jeg bare sige til jer, det er jer, der skal opleve, hvad der er behov for. Og så skal der være en tæt dialog med det politiske system, både det kommunalpolitiske og naturligvis også ind til Folketinget. Hjemme i min kommune, som jeg var med til at sætte ramme for hen over kommunalreformen, der lukkede vi også biblioteksfilialer. Og vi gjorde det egentlig, synes jeg, med succes, fordi man gik efter et kvalitetsmål. Det kan godt være, at man ikke havde alle de ressourcer, man gerne ville have haft. Men når jeg kigger på de fire byer, hvor der er biblioteker, Terndrup, der ligger det i centermiljøet, Skørping, der ligger det på kulturstationen, Nørreager har man flyttet det fra en skole uden for byen og ned i Medborgerhuset midt i Nørreager, og Støvring, ja, der ligger det
under byrådssalen, men som ligger forholdsvis midt i byen. Man har flyttet rundt på nogle ting. Man har sagt, man vil være der, hvor borgerne er. Og det kan lyde ekstremt simpelt, men I ved det jo godt. Det er jo der, hvor I har mulighed for at lave den største påvirkning. Og det er min fordring til jer, at det er der, I skal være. I går besøgte jeg Helsingør. De har bygget kæmpestort nyt kompleks. Er der nogen fra Helsingør her? Ja. Flot, lækkert byggeri. Og det har det, det skal have. Og jeg tror, det bliver en enorm synergi. Og så tænkte jeg, at jeg gik derfra. Der er bare en djævelsk stor vej, som lige skiller byen fra biblioteket. Og jeg håber ikke, det bliver en fysisk adskillelse, som kommer til at gå ud over, hvor mange der kommer der. Og her vil jeg gerne stille igen et kritisk spørgsmål til jer. 36 millioner udlån. Er det godt? Er det godt nok? Hvor stor en procentdel af befolkningen er det, der kommer på bibliotekerne og gør brug af biblioteket? Jeg er sikker på, at det er for få procent, der kommer der. Vi skal være mere ambitiøse for at komme ud over på det her område også noget, der måske, og måske af mig, bliver anset for at være lidt middelmodigt. Som socialdemokrat har vi i flere år kæmpet for at sige, at vi vil have kulturen ud til også den sidste tredjedel, som ikke gør brug af den. Og jeg ved, I arbejder målrettet også her i Frederikshavn på, at den nød skal knækkes, fordi det er vigtigt, både for de politiske beslutningstagere, men også befolkningen som helhed, på at man siger, her er der virkelig noget, der skal formidles. Stilles der større krav fra borgernes side i dag, end der gjorde tidligere til bibliotekerne? Ja, det kunne I nok oplyse mig om. Men jeg kunne godt have desværre den fornemmelse, at der sniger sig lidt overfladiskhed ind hos rigtig mange, en stor del af befolkningen, til at sige, hvor detaljeret vil man gerne være oplyst. Hvor detaljeret vil man gerne have viden. Mit indtryk er, og det er desværre også det, der er min egen hverdag, når jeg skimmer medier eksempelvis, det er at sige, og det er et spørgsmål om at skimme, det er at have et, sådan lige et overflade indtryk, og så kan der være nogle steder, hvor man fordyber sig. Jeg tror, vores demokrati skal have områder, hvor befolkningen generelt skal have en fordybet og en større indsigt. Jeg skal til at slutte af. Men jeg vil sige én ting, som også står hjemme på min whiteboard. Og den står med en forkortelse, og der står LAS. Det står for laveste acceptable serviceniveau. Laveste acceptable serviceniveau, det klinger, jeg kan se, der er et par stykker, der ryster på hovedet, og I synes, det lyder rigtig negativt. Og det gør det egentlig også en gang imellem, når jeg hører det. Men I skal vide, det er enhver politikers læresætning. Der er kun én ting at administrere ud fra, og det falder fuldstændig i tråd med det, Johannes Andersen var inde på tidligere. Det er et spørgsmål om prioritering, fordeling. Det er de kampe, der er kulturen imellem, sundhedsinstitutioner imellem, i det hele taget alle et velfærdssamfunds kerneydelser. Laveste acceptable serviceniveau skal leveres på hvert område. Det er en politikers opgave, det er en spændende opgave, og det er en udfordring. For jer er nogle af de største udfordringer i øjeblikket, og det er det også for os som politikere, både i kommunerne og i Folketinget, digitalisering, ophavsret, og det, som I skriver i jeres årsberetning, sikring af kontinuerlig vidensadgang. Det skal vi nok hjælpe hinanden med. Hvis ikke vi får løst de tre punkter, så får vi ikke et kvalitativt biblioteksvæsen i Danmark, som vi alle sammen ønsker. Hvad har jeg sagt til jer? Jeg har sagt, at demokrati det er dynamisk, og vi har kun demokrati, når vi har de fleste med. At verden den forandrer sig, og at vi skal gøre os stærke, og vi skal være tolerante i forhold til verden, fordi ellers så dør vi, jævnfører Bjørn Nørgaard. I skal være der som biblioteksvæsen, og I skal udvikle os ved at udvikle jer selv. Det er en fordring, det er en nødvendighed. Og så skal biblioteket fortsat for mig at se være et fordringsfrit rum. Dem har vi ikke ret mange af. Livet giver et hver menneske i Danmark utrolig mange fordringer. Nogen kan kapere det, andre kan ikke. Vi startede med at synge i dag. Det var Kålund.
Et af versene lød: men kamp for frihed i liv og død, til evig stillstand er død. Det synes jeg er faktisk nøjagtigt det samme, som jeg citerede Bjørn Nørgaard for at have sagt omkring kulturen. Så må I skyde på mig. Nu har jeg skudt på jer. Ja.